Så tager du bare min intro. Yeah. Scene. Hvorfor helvede du har mig? Fight me. Nej. Det er et år siden vi spiller. Jeg skal da lige igennem hullet. Åh, oh, hvad er der vores valg, Lolli? Vores valg? Ja! I 2 sekunder. Hvad fuck? Hvad er der? Jeg kunne seriøst lige høre dig sådan en smule. Hør mig, hvad mener du? Det var bare sådan lige efter vi har sagt det, der skulle lige høre, jeg kunne lige høre introen. Sådan her en løg til folkens. What the fuck? Snakken. Jeg aner ikke, hvad der skete. Det ved jeg. Jeg ved, hvad der er sket, Niklas. Ja, ja. Illuminati. Illuminati confirmed. Det var Ellen Valborg. Stoppet ud med fønisser og stier. Og vi er tilbage med endnu et afsnit, og hold kæft for sådan en smålækker. Jeg tror lige, jeg skal have på at kigge ud nogle af mine settings. Jeg kan næsten ikke huske, hvor slot ligger. Pycalls, vi slår det ned. Graphic, fast, smooth, right, all for all. Det er noget med, at vi godt kunne enchant max. Ja, ja, det kan vi. Så, sådan er det. Åh, jeg lægger stadig lidt, men det må I lægge. Jeg har oplevet en smålækker, jeg tror det er, fordi jeg optager en smål. Nej, jeg tror bare, at du skal render hele verdenen jo. Nå, her er vores heste. Nej, jeg skulle have heste. Jeg kan ikke engang huske, hvem der var hvems. Jeg mener, min den havde brune ben. Kan jeg heller ikke huske, jo, jo, jeg kan huske, at min havde brune ben. Og så havde Natasha's ved sølvarmor. Og så havde din guldarmor. Det var sådan, vi kunne give til at forestille. For der er Natasha, jeg havde nemlig nogen, der lignede hinanden. Men jeg havde bare forskellige armor. Guldarmor er bedre end jern, det må jeg ikke sige til hende. Vidste du godt, man kan finde, for hedder det forskellige slags heste, sådan der kan hoppe rigtig godt, og nogen, der kan... Ja, ja, det gør. Det ved jeg. Vi skal også lave sådan en bane. Kan vi sagtens. Jeg tror, min hesten kan hoppe... Enten kan den hoppe 3 blocks, eller kan den hoppe 2,5. Jeg ved godt, alle heste ikke er ens. Nogen har bedre speed og alt sådan noget. Prøv at se, hvor højt den her kan hoppe. Åh, den kan faktisk også rigtig højt. Åh! Oh! Den kan hoppe 3 fence poses, det vil sige 3,5 blok, fordi fence poses den er en smule over en græsblok. Fuck, den her hest her, den er bare sådan en jumpy. Okay, jeg prøver Natasha's hest. Nå, og lige prøv at se min. Og det kan din også. Var den oppe i det orange? Ja. Åh, den var så fuld. Der er lidt forskel på, hvis den er fuld, eller den bare sådan er lidt oppe i det orange. Men den er lidt smule op. Den her, den kan, hvis den er bare en smule op i det orange, så kan den stadigvæk. Natasha's hest, den er også en hopper. Hey, Niklas, er du med på at tage vores heste ud, så prøv at se, hvad for en der er hurtigst? Ja, men vi har jo sådan en helt rigtig bane. Nej, vi prøver bare at løbe om kamp. Eller kan vi prøve at sælge? Åh, blok. Blok. Okay, er du klar? Nej, jeg smider lige min heste ind. Ja, sådan der. Åh, luk. Sådan der, jeg kommer nu. Okay, så prøver du at... hvor starter din henne? Det ved jeg ikke. Hvor kom? Er du med? Ja. Hernede. Hvor skal jeg løbe hen? Start her. Mm-hmm. Helt så langt tilbage du kan komme, når du er nede i den der blok der. Men hesten går bare en blok baglæns. Så jeg tror sgu, ja, vi laver en dobbelt. Skal vi sådan der, sådan der. Og sådan der. Så prøv at bakke derhen. What? Hopper den hest 2 blokke, eller hvad? Tror jeg. Jamen, det er fordi, vi bare skal gøre sådan her. Sådan her. Okay, er du klar? Ja, hvor skal jeg løbe hen? Du skal løbe over til mig, og så tæller jeg. Okay. Altså, det bliver ikke 100% korrekt, det bliver faktisk langt fra. Da det, okay, vi løber også lidt nedad. Vi løber ned til søen her. Mhm. Ikke helt ved søen. Tæt på. Okay. 3, 2, 1, nu. Nej, det virker jo ikke så godt der. 6, 7, 8. Må jeg ikke lige få nummer? Jo. Det kommer til at løbe og hoppe. Husk også at bruge shift, så løber den jo hurtigere. Ej, jeg bruger ikke shift, jeg kan sætte min til kontrol. Så brug kontrol, er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. 2, 3,
4, 5, 6, 7. Okay, lige kan løbe 7. Det skal vi lige markere et sted, det var sådan cirka her. Okay, så er det man altid kan prøve. Altså, vi skal lave sådan en redstone bane der, hvor det er, men når man træder på nogle knapper, så kan man løbe. Mm. Men jeg skal lige huske, hvordan man laver en, så jeg går lige ind og ser en video med det. Ja, det må vi gøre på et andet tidspunkt. Ja. Altså ikke nu. Okay, hvor min hest, hvor den er. Sådan der. Jeg løber over til starten. Ja. Oh, jeg er smålækker, når jeg løber, men det er lidt irriterende. Godt, der er med et nedhest. Nedhest! Sådan der. Står du over på blokken? Ja, ja. Er du klar? Ja. Du tæller selv noget. 3, 2, 1. Nu! 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tror, din er 6-7 sekunder. Ja, yeah, min hest er lidt hurtigere. Måske et halvt sekund eller et sekund. Men jeg tror, jeg det er så snart løber, men så synes jeg, at jeg er helt hurtig. Altså, jeg har fået en af dem, som... Min kunne ikke jump 3 blocks, hvis... Eller 3 fælles blocks. Men det er, det er sådan noget, man kan lave en bane med. Jeg kan lave sådan en løberbane. Og en og sådan en bane, du ved, hvor det er, man kan hoppe og sådan noget. Ja, det kan jeg sagtens selv lave. Det kan jeg godt finde ud af. Det er bare at have nogle slaps og sådan noget, ja. Ja, men jeg skal bare lige huske, hvordan det var, man lavede den der løberbane der. Så den her, den laver vi lige til en sådan hesterunde, for så begynder jeg på lige... Jeg vil gerne lige lave den hurtigt, den der hoppeting der, den kan man hurtigt lave. Ja. Ja, den tager 2 sekunder. Altså, det bliver ikke en bane, det er bare sådan, hvor vi ser, hvor hurtigt det går op, jo. Mhm. Okay, sådan der. Vi tager 6 slaps. Okay. I 100 på alle heste kan hoppe 2 blocks. Aha. Okay, så den pøs slipper vi over. Okay, hvor skal jeg lave den henne? Hmm. Lav den bare lige hurtigt her. Okay, er klar? Det her, ja. Det er 2 og en halv. Så prøver vi lige her. Her er det 1, 2, 3. 1, 2, 3 og en halv. Og hvis nu det sindssygt skulle ske, så er der måske en hel, der går op 4, så det må bare lige prøve at se. Sæsten hoppede fandme højt, så... Det kan godt være, at Sæsten er lidt sindssygt. 4 blocks højt. Jeg tager min. Ja, jeg tager også min. Vent lige på mig, så går vi til siden. Sådan. Kommer nu. Min, jeg tror på min hæk. Hvis min hest kan, så tror jeg, den kan lige hoppe med fuld charge, kan hoppe 3,5. Ej, 3,5, hvis du snakker om 2,5 eller 3 eller sådan noget. Okay. Ej, du skal bare starte serveren, hvis du var sådan... Du behøver ikke sådan hoppe med sammen, hvis det er du vil. Nej. Jeg prøver. Okay. Det var fuld. Det kunne jeg i hvert fald gøre. Det var umiddelbart. Ja. Det var engang fuld. Okay, okay. Den klarede du ved begge to. Okay. Okay, okay. Det var fuld. Det kan jeg kunne klare det der. Jeg kan ikke hoppe 3 blocks. Nej, jeg kan hoppe 3 blocks, men jeg kan ikke hoppe 4. Åh, det var næsten ikke engang. Åh, det er fuld. Kan jeg prøve fuld? Jeg tror bare ikke, jeg kan. Er jeg tæt på, eller er jeg mega langt fra? Du er tæt på. Det er det højeste, jeg kunne. Det kan jeg ikke. Min hest skal hoppe 3 blocks, så... Det var ikke orange. Okay, det var kun lige orange. Jamen det var da, det vandet, hvordan der kunne, hvis der også godt lige orange. Jeg tror desværre ikke, du kan hoppe hele 4. Jo, du kan det fandme. Du kan hoppe 4 blocks højt. Altså, jeg prøver at se 4, jeg skulle sige, nu prøver vi sgu lige 4,5. Den laver jeg lige herovre. Min næste god. 1, 2, 3, 4 og en slat. Det tror jeg så 8, du kan. Og er orange. Jeg skal lige sejle på perfekt. Nå, du har orange. Wow, du kan hoppe 4,5. Okay, jeg spørger 5. 1, 2, 3, 4, 5 blok. Oh. Var det fuld? Nej, det var ikke fuld. Jeg skal lige se, om jeg ramte. Kom nu, Niklas. Ramte.
den jeg skal, jeg skal faktisk smide min hest ind. Nej, nej, jeg kan ikke. Nej, okay. Altså, du kan hoppe 4,5 blok højt. Det er vildt. Okay, så har vi to heste tilbage. Begge to halvjump i. Jeg tester den her. Så tager jeg Natasias. Det er de begge to her over en hindvest. Ja. Ja, jeg går her. Ja, den har vi begge to 100%. Ja, men jeg prøver bare lige. Jeg var fuld. Okay, det var langt fra fuld. Det var sådan. Kom nu for den. Ja, det var engang i orange. Okay, okay, så her. Kunne min, min hesten kunne lige hoppe 3. Så min okay, det var ikke engang fuld. Og, skal vi, det var orange, men ikke fuld. Min var også orange, okay. Fuld i orange igen, hold da helt kæft, jeg får nogle jumps lige nu. Kom. Det var i orange, men ikke fuld. Den er der, den hopper. Så det er 4 blocks. Ej, det var ikke inde i orange. Det var inde i orange, men kun lige inde i orange. Så den her, den her skal kæmpe med den der. Nej, det var kun lige inde i orange. De skulle lige højere, ikke? Nej, der er... Der er en halv blok til forskel. Ja. Der er først. Okay. Ej, ingen ind. Kun lige inde i orange. Kun lige inde i orange igen. Den skal nok, den skal nok hele op, ja. Nej, det kan den ikke. Jeg tror faktisk godt, at Tessisten kan måske... kom nu. Nej, kom nu. Så tæt på. Nej, det kan den ikke. Men den kan fandme op højst. Din kan hoppe 4,5, var det ikke? Eller kun godt 5? Ej, den kunne kun 4,5, ikke? Ja. Eller kun. Kunne kun. Ja, kunne kun. Ej, din kunne 4,5. Au. Au, for sent da. Au. Din kunne 4,5. Natasias og vores reservehest kunne lige hoppe... 3,5, nej. Jo, 3,5, men kunne ikke hoppe 4 begge to. Nej. Jo, de kunne kun lige hoppe 3,5. Nej, hvad fuck var det, de kunne? To sekunder. Kunne de hoppe 3,5, eller kunne de hoppe 4? Jeg tror faktisk, de kunne hoppe 4, var det ikke? Jo, de kunne hoppe 4. Ja, de kunne hoppe 4, men ikke 5, men ikke 4,5, det var sådan, det var. Og min hest kunne kun lige hoppe 3. Ja. Det vil sige, som det ser ud nu, så er min hest den dårligste til at hoppe. Men... Det kan være, den er hurtigst. Ja, nemlig. Hvilket vi kun kan finde ud af, hvis vi en eller anden dag får lavet den der redstone ting. Og det er noget, Niklas skal bruge en tid på, fordi... Ja, altså... Jeg ved nogenlunde sådan noget med, når man trykker på en precipice, skal vi have en masse redstone repeaters og... redstone lamps og sådan noget, så kan man måske regne det ud. Man kan regne det ud, for der var jo den, jeg skal jo selv finde ud af. Jeg har egentlig ikke mit dimensfærd, hvad? Døde jeg med det? Eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Det kan jeg sgu da godt være. Eller ligger det i chatten? Jeg kigger lige nu. Jeg kan ikke se. Så jeg kan jo gætte på, at du er død med det her. Ja. Jeg har både min diamant hakke og min svære og det hele. Jeg kan huske, at vi kunne aldrig finde diamanter. Diamanthakken er kun et finde de to. Fuck, det er for noget lort. Jeg vil ikke skal have nogle diamanter, så går og fucking reparerer min pickaxe. Jeg har en diamant hakket, men så er jeg ikke... Der ligger 4 diamanter, men... Ja, og for nogle af dem er dine og Natasias. Natasias, hun brugte aldrig sin diamant, der gjorde hun. Nej. Så ikke bare være douchebag, så dele dem op mellem os to. Er du med på den? Det, ja. Okay, herovre, Niklas. Nå, nej, der er ikke. Herovre, Niklas, vi skal passe på, at de ikke forsvinder fra jorden. Ja. You remove items, nu. Du får 2, og jeg får 2. Det er bare just achievement. Diamond to you. Er det fordi, man kaster diamanter? Ja, det var fordi, jeg kaster dem selv. Herhold, jeg skal også have achievement. Får du ikke? Hvad fuck? Har vi ikke nogen, hvad fuck hedder det? Endnu? Ej, vi har ingen skid. What? Ja, Iron Plumber, den laver der lige en. Fuck skal der for det, tror jeg sgu da rent, de ting vi i hvert fald havde. Den gang, der var tænkt, man skulle ikke blive så klog, som vi gør nu, var jo den. Det er jo langt siden, vi har spillet, jo. Ja. Vi har sagt velkommen tilbage, hvis vi ikke har fået sagt det endnu egentlig, men det tror vi sagde. Og jo, men er min? Ja, men jeg vil gerne have enchantet en bog, og så se, om jeg kan få noget bedre på min pickaxe. Ja, okay. Har vi nogle bøger? Jeg kan lige simpelthen ikke finde noget i hvert fald. Rabbit hide, det kan man ikke bruge for. Jeg tror, man kan lave dem til normale læder, man kan aldrig huske, hvor meget man skal bruge. Er det ikke sådan noget? Jo, man kan lave det om til normal leder. Man kan ikke rigtig bruge det til andet, så...
hun er med Molly. Ja. Vi skal altså dernede af. Jamen, jeg vil gerne have en bog. Vi skal altså... Pickaxe, den er så røv. Jeg vil have en ordentlig pickaxe. Der er kun Infinity 2, det er så røv. Unbreaking 2 og Effektivitet 2. Ja, nu har vi også fået 50 gange bedre enchanting. Kunne vi ikke få op til 30 eller sådan noget? Jo, vi kan få op til 30. Hvorfor fuck har vi så kun fået Infinity 2? Vi fik enchanting 30 engang. Vi har ikke nok XP. Ja, jeg lager da ved til at fuck vores dyre. Min høst noget ved. Jeg tror, jeg slagter et dyr. Jeg skal bare bruge et dyr. Ko. En ko? Ja, når du ikke giver noget læder. Undskyld ko, den anden ko skyld, du skal dø. Wow. Der er ikke noget hud, åbenbart. Det er slemt. Jeg slagter et ko. Hvad fuck er det, man laver der? Fordi vi skal altså have lavet et drivhus i går. Skal vi? Ja. Du magter ikke mere. Du må lave en bog. Tre papir og så et læder. Er det kun et læder og så tre papir? Ej, nej. Er det ikke kun tre læder og et papir, eller hvad? Nej. Tre papir og et læder? Ja. For helvede, så skal jeg tage lave mere læder eller fucking papir. Det var ikke mig. Det var EBL 2, det var dig, Niklas. Får man kun en bog, mand? Buuuu! Jeg har ikke noget klippeløs! Det hele går bare galt. Nå, har lige gemt bogen inden kisten. Jeg prøver bare lige at se, hvor meget jeg gør, om jeg ikke lige kan få den. Hvis jeg nu kan få en Infinity 2, så kan man pick up til en Infinity 3. Creeper, gå væk. Har vi sat mob grief off? Hva? Man har ikke sat mob grief af. Fuck er det? Så creeper sit kæst, ingenting. Nå, nej. Skal nok bag et par. Okay, vi går ned med miner. Skal vi egentlig gøre det, man? Nej. Nej vel? Nej. Vi må skabe, at skulle springe. Jeg er ked af, at I oplevede noget. Eller I oplevede noget. Jeg skulle nok også i videoen, jeg oplevede sådan lidt lag, når det var rundt. Jeg håber faktisk, at jeg kunne se den af, fordi jeg bare gik på et tidspunkt ude. Du er gået og tjekke nu. Ja, det gør det. Kan de godt. Det kan de godt. Det kan de godt. Okay. Åh, lag, man. Bøh. Sasha, vi er ked af det, men du har ikke blevet diamant, man. Apropos til, nu kommer jeg lige til at tænke på noget. Åh, har vi ikke noget name tag? Nej, det har vi så ikke, du er det, vi gerne vil have. Okay, jeg kommer nu. Sådan der var lige nogle af mine halvvigtige ting af mig. Holy. Jeg har godt noget vigtigt på mig. Skub mig. Og ikke klæst respekt hos Minecraft. Farvel. Seriøst, jeg kommer. Kæft mig, kæft mig, kæft mig. Og så er jeg her, og så gør jeg klar til snart. Og så skynder man pludselig at flytte sig for noget. Åh, pisse. Åh, what? Så du det? Ja. Skelettet? Hva? Så kom bare sådan en skelet bare. Kom, seriøst. Tabte det, det er efter mig. Så hvis du kan se, det gør, skeletten kommer bare gående her. Du står bare sådan, vi står bare der sådan, hvor smad vores mange gør, kommer den bare gående sådan. Og så drejer den bare. Det er pisselig der med os. Åh, redstone. XP. Ja, jeg skulle bare lige have det her læbestinker. Åh, hvorfor læbestinker? Hvad? Læbestinker. Nej, prøv at tænke op nu. Okay, jeg kan ikke huske, at det er bare et hul. Jeg glemte fakler. Det har jeg ikke husket. Hvad? Det har jeg ikke husket. Nej, tænker nok. Nå ja, den her gang, der bruger vi noget andet til op til, mand. Nå nej, det gør vi jo ikke, fordi det vil ikke virke. Nej, Niklas kan prøve at få noget lort til at virke, men Niklas kan finde ud af det, så det er stadigvæk bare det samme. Jeg kan godt finde ud af det, det var bare ikke lige den så nemt at gøre. Hey, Skeletti! Hey, Skeletti! Eat my fire. Det var der ikke et eller andet. Jo, du har endnu over en masse diamanter, Olli. Var det? Ja. Nej, jeg kan godt huske et sted, hvor vi fandt diamanter, men det er nok ikke lige der, jeg er lige nu. Jeg kan ikke huske der, hvor det var, jeg fandt lava, og så placerede jeg gravel, og så diamant. Jo. Men der var jeg hacket, ikke? Oh, nej, det må jeg ikke fortælle. Nå, ikke jeg får fandt x-ray. Nej. Jeg bruger ikke hacks.
Det var bare mega. Nej, ikke noget siden. Jeg bruger ikke hacks. Ej, jeg laver bare sjov. Det er ikke sådan, bruger det også nogle filmer. Tja. Hvad fanden? Jeg bruger ikke hacks. Jeg står lidt smadret og laver. Står du smadret og laver? Se, der er jo en rigtig hacker. Så jeg havde åbenbart et eller andet, jeg havde åbenbart vandspand på mig. Du har sgu da ikke bare smadret og laver, mand. Er du sindssygt? Så er det fedt, så står smadret. Men gør det ikke. Ah, det er sådan lidt varmt. Jeg er jo selv så hot. Man må altså ikke lyve på filmen. Det gør heller ikke. Sagde det sandt? Nej. Hashtag det ikke det sags. It's not for fun. I am telling the truth. Jeg kan ikke. Eller, lige da jeg skulle tage sammen en bog, så sad jeg og tænkte, nå ja, det er sgu da pisse nemt, man. Jeg går bare lige ned og får nogle levels. Det var fordi, jeg kom til at sidde og tænke på Prison. Jeg skulle også til at sige det. Jeg sad bare og tænkte, ej, nu ved vi godt, at vi ikke spiller Prison. Det håber jeg da i hvert fald. Og jeg havde bare tænkt, åh ja, okay, 2 sekunder. Nå. 2 sekunder, og jeg får lige en masse levels. Ah, løb, Niklas, løb. Okay, jeg løber. Der er 15 creeper der nu. Du skulle ikke løbe dernede. Jo. Jeg vil have, at du skulle kæmpe mod creeperne. Der var ikke creepers. Ja, de er spawnet. Der var ikke en et creeper. Ikke engang én var der. Står lava. Hop, det kan du... hvad er den her vej? Ah, flammehus! Åh oh, nej, de dræber dig. De er døde, hva'? Hvor slain bare flormus? Hey, du mener? Jeg mente det faktisk. Ikke godt lige. Jeg håber, du kan finde op, for det kan jeg ikke. Det kan jeg heller ikke. Fedt, mand. Vi fangte mine. Nej. Glædelig valentinsdag til folk. Ja, ligesom Olivers mobilabonnement sat her. Ja, jeg fik bare sådan en besked, bare hey, god valentinsdag, Oliver. Eller, ligesom min mor. Det er sådan en god valentinsdag, kan jeg min mor, altså. Okay, det er tak. Håber, du har en god dag. jeg sidder og spiller, men... men okay. Men det er en fin dag, altså. Solen skinner, og skætter jeg på, for jeg gør det ved udenfor. Det er i hvert fald god valentinsdag til alle jer kærestepar, der sidder derude. Og så til jer vil jeg bare sige fuck jer. Niklas? Ja? Hver eneste gang, vi spiller noget andet ud over Prison her på tiden, så har jeg endnu en gang taget mig den frihed at tage en solavand med. En stor en. Det er fordi Prison ikke gør det, gør Oliver ikke, Tør Halsen. Nå nej, det gør det. Ja, men det er normalt, der, kan vi huske, da vi sad og spille Untold, eller der havde den der halv liter solavand, det har jeg stadigvæk her. Så vi tror faktisk mere, det er en liter, for det er sådan 2 liter, der er halvt tom. Hør det det? Oliver, han har fucking gennem den solavand, jeg sidder stadig og drikker en fy. For satan, hvad snakker du om, Niklas? Nej, nu fik du lige til at tænke på noget, jeg gerne vil fortælle folk lidt om. Hvad? Ved du hvad Niklas gør? Mig og Niklas har spillet FIFA. Og så står Niklas og så siger, fuck mit hold, det stinker. Jamen, sådan er lortet. Nej. Jeg fucking discarder mit hold, hvis jeg ikke vinder den næste kamp. Og så vandt jeg ikke. Og så vandt han ikke. Han vandt ikke, han tabte. Og så står han sådan, jamen, det skal da bare min målmand, det var hans skyld. Det var bare det også. Du var pisseringen. Så Niklas, han har bare lige stået og var noget. Jeg er ikke glad, jeg lovede det. Men du sagde det, Niklas. Jeg sagde det, men jeg mente det ikke, det var en joke. Niklas, Niklas, han er en ond satan, der kolder, hvad han lover. Og stod og mobber ham med det i sådan cirka en halv time næsten. Det var fordi Øjvand ikke har noget bedre, så giver sig til. Ja, for jeg vandt min kamp. Jeg lavede et nyt hold. Og hvis du spiller mod os... Nå ja, nå ja, skal vi også lige fortælle, hvilken division du er i? Og hvilken division jeg er i? Jeg er snart i 8. Jeg er snart i 8. Men jeg er snart i 6. Hvor er jeg? Jeg er faktisk ved at rykke op. Jeg er også. Jeg røg lige væk fra 4. division på grund af min målmand. Men jeg vil så gerne sige til min forsvar, at det er svært at nogle gange at spille uden lag. Jeg ville været en 5'er på, at jeg havde været op i 6. division. Hvis jeg ikke bare har haft alt det lag, inden jeg begyndte at holde lidt op. Hvad fuck laver du zombie? Jeg kan ikke lade en zombie, der stalker vores spilletage. Og det er sige til, at man ikke må det. Stop! Fanboy, zombie. Ligesom fanboy Kylo Rylles fans, de bukker sig igennem mod nok mod. De havde hack. Og her er Kurt og Carla og Kasper.
Kan du se dem? Bare spørg Kasper om det. Okay, den forstår jeg faktisk ikke. Der er en anden, der hedder spørg Kasper inde på YouTube. Det er Kurt, Karla og Kasper, det er de tre kyllinger, vi har herinde. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor vi har dem indenfor. Hvor de spørg Kasper en kylling. Og hvis det nu skulle passe, at hans mor og far hedder Kurt og Karla, ikke også? Så vil jeg altså have point for det der. Det så er det sygt gættet. Det tror jeg ikke, de hedder mig nok ikke. Jeg tror sgu da heller ikke, men det kunne være sjovt. Ingen diamanter i den her verden. Nå, miner du? Ja, jeg gør sgu det. Ah, det gør jeg også. Olli, nu kom til gang. Jeg skal lige have noget solvand op. Og den her gang er det ikke Jolly Cola Light. Jeg er blevet meget sundere, så nu er det normalt cola. Coco Cola, det er så meget sundere. Det var det, hvad vi havde. Nu er det ferie. God ferie alle sammen, hvis vi ikke har fået sagt det heller. Nå ja, den udløber jo lige om midt i går. Ja, yeah, fuck det. Håber, I har haft en god ferie. Ja, det lød meget bedre. Håber, jeg har hygget og spist is og... Ja, det håber jeg ikke, for det er fucking koldt, men... altså, hvis I ikke lige havde is, mens det er fucking koldt, så... Ligesom Lukas. Kan Lukas det? Ja. Han kan også lige få koldt, meget koldt bad, mens det er vinter. Altså, meget koldt bad, mens det er vinter. Jeg vil ikke sige isende koldt. Men jeg vil heller ikke have det sådan, så det skolder min hud. Og jeg skulle brede ned i min gamle mine. Jeg bare tager en mærkelig vej. Så er der lige udsigt her. Åh, oh, lapis lazuli, hvorfor kunne det ikke have været diamanter? Fordi... Jeg fandt lapis lazuli. Skønne at spørge om, Egon. Kunne det ikke have været diamanter? Og grunden til, at vi har Natasha med, det er, fordi vi ikke gad at spørge hende. Okay. Computer, den stinker. Hva? Hvorfor stinker min computer? Natasha, sagde jeg. Hvor? Grunden til, at vi ikke vil have hende med, det er, fordi hendes computer stinker. Det ville hun have fortalt, men hun ville have sagt, nej, min computer, den stinker. Okay. Ja, hvis hun havde været med hende, så ville hun bare brugge sig 50 gange over til tastaturen. Tastatur. Så vi har gjort det her både for jer og for os. Det er også derfor, at vi har taget en diamant. Det er for jeres skyld. Hvis jeg tænkte, at Tasha ville skulle gøre med, for hun blev konfirmeret og har fået sin nye computer, så... Og der har vi sikkert fundet nogle flere diamanter, som hun ikke får. Hey, diamant! Seriøst? Ja? Så var der flere diamanter, hun ikke fik? Jeg kan få... Hey, og guld! Jeg tager guld først. Jeg vil ikke se diamanter. To diamanter. Ja, det var lava i nærheden, men det er ikke under barone. Sådan der, jeg fik 4 diamanter, så vi lige fundet til diamanter tilbage, som man ikke får. Eller en gang sjov, jeg har ikke tænkt mig at give dem. Jeg beholder dem, så kan jeg lave mig en ny pickaxe. Jeg har faktisk lige tjent mig selv en ny pickaxe. Du har allerede, fordi du har 2 diamanter til de svære. Min er bare, jeg har stadigvæk 2 sover, så jeg får den. Jeg begge, du har 2, jeg har 2, og nu har vi lige fået 2 mere, så du har 4, jeg har 4. Og du har en pickaxe nemlig. Ej, jeg skal ikke lave den lige nu. Min gamle pickaxe, den fungerer åbenbart stadigvæk fint. Jeg vidste, det var den rigtige vej at tage. En gang løgn, mand. Jeg kunne se, at du var den anden vej, så tog jeg den anden vej. Så havde jeg tænkt, Niklasen er fandme ikke god til at finde diamanter. Og det er ikke engang løgn. Så jeg besluttede mig for at tage den anden vej. Ja, jeg host. Tag et klasse igen. Hvad snakker du om, Knæk? Kan vi bare lige sætte til klassisk nu, når jeg tager klassisk modsen? For eksempel den der var mig, diamant finder den. Har du diamanterne? Nå, jeg lægger dine diamanter ind til din diamant kiste ting. Er guld egentlig bedre end egen armor? Ja. Seriøst? Mhm. Vi har jo egentlig nogen af det, er sgu derfor, jeg synes, hun ikke kan få guld. Jeg synes, at vi har sgu da guldsæt mere. Jeg kan lige tanke mig, hvorfor det var, hun ikke måtte få det, fordi jeg stod lige hinanden så meget. Jeg prøver lige at tænke, hvor meget der er gået. Der er gået 29 minutter, så vi skal faktisk stoppe. Allerede? Jamen, det er hurtigt, mm-hmm. Så jeg vil sige tak, fordi jeg har set med, og vi vil bare fortsætte med det samme. Så lige mine lidt mere. Få nogle flere diamanter, for næsen ikke kan finde dem, så må jeg jo kunne finde dem. Mm-hmm. Og det er igen en gang for sjov, fordi jeg fandt dem. Så vi vil bare sige, fuck. Næh.